handler om sprog. Mange af os tager sprogudviklingen for givet som en naturlig del af barnets opvækst. Men nye studier viser, at de første stadier af barnets sprogtilegnelse begynder så tidligt som under graviditeten. Der ligger derfor et enormt potentiale for at styrke barnets sprog allerede i førskolealderen. Hvordan dette potentiale udnyttes er omdrejningspunktet for et nyt projekt udtænkt i samarbejde mellem Sundhedsplejen og Biblioteket i Vejle. Formålet med projektet det er, at vi gerne vil vise forældrene, der har småbørn, nogle forskellige nemme idéer til, hvordan man kan lege med sit barn, bruge sproget, tale sammen, hoppe sammen, rime sammen, lave spil sammen og ikke mindst læse sammen. Under navnet Eventyrlig leg med sprog afholder projektgruppen 4 markedsdage, hvor forældre og børn i lokalområderne inviteres indenfor til en dag fuld af leg, sang og historielæsning. Markedsdagene ville dog aldrig være blevet en realitet, hvis ikke det havde været for de mange frivillige læseheste, som fra begyndelsen har været med til at udtænke hele projektets vision. Det vigtige er at give forældrene inspiration til, hvordan man på den måde kan lave nogle lege med deres børn, som også stimulerer deres sprog. Jeg synes, det er vigtigt, at det ikke behøver at foregå på dansk. Det må også godt være på deres modersmål. Så det er egentlig bare for at vise, hvor nemt det egentlig er at lave noget underholdning og leg med sine børn, som stadigvæk er lærerigt. Når jeg kom hjemmefra, har jeg bare været så glad. Jeg får bare så meget af at være sammen med børn og give dem nogle nye alternativer. Der kan være brug for nye idéer til, hvordan man giver sit barn den bedst mulige start på sprogudviklingen. For et godt sprog er langt mere end bare at kunne læse og skrive. Et godt sprog, det er fundamentet for at kunne forstå verden, kunne begå sig i verden og for at kunne skabe sig en god og sund tilværelse. Og man siger, at der er et åbent vindue for sprogudvikling, cirka mellem 1,5 og 6 år, hvor der sker rigtig meget. Og det betyder jo, at forældre har en stor rolle i at støtte deres lille barns sprogudvikling. Og det kan de gøre ved at lave et rigtig godt sprogmiljø derhjemme. Og det er det, vi har lavet en markedsdag om, hvordan vi vil prøve at inspirere hinanden til mange måder at gøre det på. På markedsdagene får børn og forældre muligheden for at besøge en række forskellige boder med hver sin unikke tilgang til at sætte godt gang i snakken derhjemme. Første oplevelse af, at det var lidt større og lidt mere overvældende, end jeg lige havde troet, med mange forskellige boder og stationer og godt bygget op. Og pigerne har sådan været rundt til de forskellige ting og nyt godt af den velvilje, der har været for de frivillige, synes jeg. Folkene bag projektet håber at kunne dele de mange gode erfaringer med kollegaer over hele landet og vise, at når bare viljen er der, kan selv de simpleste ting skabe begejstring og motivation for hyggelige og lærerige samtaler med de små. Hvad har du lavet her i dag? Frugt. Jeg har prøvet at spise frugt. Hvad var det sjoveste, du har lavet i dag? Bjørnefar og bjørnemor og bjørnelille.